Gruppe 6, video om højspænding. Hvorfor det er en god idé at bruge højspænding, når man skal have leveret energi til en forbruger fra et kraftværk. Som der ses på figuren, ses et kraftværk, og der ses en effekt ved kraftværket, og så ses der et effekttab hen over ledningen. Og det vi så skal regne ud, det er, hvordan vi kan undgå et effekttab på mere end 5% hen over vores leder. Vi starter med at definere nogle begreber, der bliver brugt ud gennem vores udregninger. Vi har volt, som vi kalder U, og det er delta E over delta Q, hvor at E er energien, og Q er mængden, så det er altså energi per mængde. Effekten er betegnet som P, og det er energi per tid, altså delta E over delta T. Og sidst har vi strømstyrken, som vi betegner med I, og det er lige delta Q over delta T, altså kvantiteten over T, som er en tid. Til vores udregninger har vi valgt et par tal. Vi har fx valgt at bruge platin i vores ledninger. Platin har en resistivitet på 0,1058 ved 20 grader. Vi har valgt, at vores ledning skal gå hele jorden rundt ved ækvator, altså 40.075 km. Effekten kraftværket leverer er på 100 megawatt, og tværsnitsarealet på ledningen er 1000 kvadratmillimeter. Alle de her tal bruger vi i de næste udregninger. For at udregne resistancen i ledningen bruger vi resistansformlen, som er vores rho gange længde over tværsnitsarealet. Vi har som sagt fundet i databogen vores platins resistivitet ved 20 grader til at være 0,1058. Det ganger vi så med længden, altså de 40 millioner meter, som der er rundt om jorden, og det deler vi så med tværsnitsarealet. Der får vi så en modstand, eller en resistance på 4.239 ohm. Nu har vi så vores effekttab, som maks måtte være 5% af det oprindelige, og vi ved, at når vi leverer 100 megawatt til at starte med, må vi altså maks tabe 5 megawatt hen over ledningen ud til forbrugeren. Så det har vi en formel, der hedder, at det er resistancen i ledningen ganget med strømstyrken i anden. Til det har vi så sat det op i en formel og isoleret strømstyrken til at være 0,034 og en masse andre tal ampere. Det giver ikke nogen mening, som vi kan se, at have en negativ ampere, så vi beholder altså bare den ene, som er 0,034 og regner videre med dette. Som sagt fandt vi vores strømstyrke nu, og nu ved vi så, at strømstyrken også er det samme som effekten over spændingsfaldet. Vi kender effekten til at være de 100 megawatt, altså 10 gange 10 i 7. Og det vi så er interesseret i, det er at finde ud af, hvilken spænding vi skal have for at få den givne ampere, som altså giver os det ønskede effekttab. Så vi isolerer altså U i formlen, I lige med P over U, og vi får, at vi skal have 2,9 gange 10 i 9 volt, som er vores spænding, for at opnå et effekttab ikke større end 5%. Altså 29 milliarder volt skal sendes igennem den her ledning, for at nå hele vejen rundt om jorden ved ækvator, og stadigvæk ikke have tabt mere end 5% af den oprindelige effekt. Så for lige at vende tilbage til, hvorfor de giver mening med højspændingsledninger, det er som sagt, hvis vi kigger på vores formel, der hedder effekttabet lige med vores resistance i ledningen ganget med strømstyrken i anden. Altså som vi kan se, at strømstyrken i anden er stor betydning for vores effekttab, så hvis vi kan minimere størrelsen her, altså vores I-værdi, som netop var vores P over U, altså størrelsen af den her værdi er rigtig afhængig af vores U-værdi, som er voltene. Jo større U-værdi, des mindre I-værdi. Det vil sige, at for at få en rigtig lav I-værdi, skal vi have så rigtig mange volt gennem den her ledning.
altså have en høj spænding, i det vores I i anden dermed ikke får en lige så stor betydning. Så kvadratet af I i anden er utrolig stor betydning for vores effekttab, så hvis vi kan minimere denne værdi netop ved at få en høj U-værdi, så er vores effekttab mindsket, og det er jo ønskværdigt